Você não vai? Vi skal lave nisseleg, og hvis jeg ikke kender det, så går det ud på, at man skal lave nissesjov med det, man trækker. Lad os se her. Hvad sagde du, du har på ryggen? Jeg har vanillepulver. Det ved jeg sgu ikke. Herfra. Og så det. Hvad er nej, jeg har lige snakket med ham. Han kommer ikke. Nå, ved du hvorfor? Nej, det snakker han ikke om. Jeg er nisseven for dig. Jeg er også nisseven for dig. Ej, ja, lad os få lige peberne ud. Hold da op, de er varme. Åh, for helvede. Så. Hey. Hallo.